Yes, godmorgen og god søndag. Jeg har lige spist to stykker rugbrød til morgenmad. Jeg spiser ikke normal morgenmad, fordi jeg kommer sent op. Så solen er på vej op nu. Så det er så søndag den 14. Så der er så i morgen er kun halvdelen igennem måneden. I morgen eller tirsdag er så 31 dage på en måned. Det er jo så halvdelen af 31, altså ikke 15, det er 15,5. Så den 16. i overmorgen. Så er der lige penge på vej, så vil jeg snakke om, hvad spiser det. Jeg har ikke stor ikke kommet til at arve masse millioner. Så jeg bliver nødt til, og det er de penge, jeg har til det her. Nu det er de penge, jeg har fra jeg er 60 til 70 år. 60 til 68. Så er jeg nødt til at fortsætte det her projekt med at få min gæld ned. Men jeg har så kun brugt min kassekredit en gang den her måned. 230 kroner ud af 1000. Så der skulle altså være et fald, og jeg har så ikke brugt den anden endnu. Snart 8 måneder, den der kassekredit nummer 1. Det er 2 gange 20.000, så der er snart under 10.000 kroner i gæld. Så jeg skal hellere tænke på, hvor meget gæld der er tilbage. Jeg skal ikke tænke på, hvor meget der står cirka 8.500. Men det skal jeg ikke tænke på den måde. Jeg skal tænke på, at der er 11.500 i gæld. Her er der over 19. Der er 19.000 i gæld på den der. Jeg skal tænke på, hvor meget gæld der er. Det skal ned. Jeg skal ikke tænke på, hvor mange penge jeg har mulighed for at bruge. Jeg har altså... I mange år, mit rådighedsbeløb, det har jeg jo så siddet og tænkt, det er de penge på det der shopkredit og kassekredit. Sådan er det jo ikke. Så jeg skal lige finde ud af, hvad dag det er. Det er 1096 plus 14. Det er 6 til 12, det er 10. 9, 10, det er simpelthen dag 1110. Ja, 6 på 4, det er 10, så 1 i mængde 0, og 10 er 11, og 1 der er det. Dag 1110. Så det er mange dage, og der kommer til at gå mange par hundrede dage nu. Kommer til at gå resten over, så du nødt til at fortsætte med det her projekt og få den gæld ned. Som sagt, det er ikke rigtig, skal betale 6.500 her, stadigvæk her. Så det er faktisk først nu, min gæld sådan rigtig går ned. Jeg skal betale 6.500 for februar. Og det er faktisk en lille smule mere, måske. Så, men jeg har så også 500 kroner mere om måneden for februar. Der er cirka 300, for lidt under 300 min førtidspension. Og så er der 1.500 fra cirka 1.500 fra januar og februar. Fald i kasker det så. Men altså, det er ikke sådan, jeg sådan super kan mærke, for jeg står og mangler mange tusind kroner. Jeg mangler måske 5.000 kroner hver måned til mad og leverester. Så jeg kan ikke sådan lige mærke, at jeg lige bare får lige 400 kroner ekstra. Så det er et meget større beløb, det mangler, men det var noget, jeg kunne mærke. Jeg har 450 kroner mere for februar. Det kunne jo blive 100 kroner, fordi så kunne jeg så stoppe med at bruge penge til 100%. Stop med at bruge penge på dit kassekredit. Så når mit afdrag kommer til at falde ned omkring 6.000 om måneden her til sommer. Det gør den, når den er nede på... 2.100 kroner cirka, når ned omkring 2.000, så er det 6.000 om måneden, men det er stadig alt på mange penge, jo. 6.000 om måneden, man kan ikke gøre noget ved det, og så må det jo så falde stille og roligt i løbet af året her, indtil den der shopkredit løber ud til november. Så er jeg så nede, og så kassekrediten er på... På den ned på 1.800 kroner, jamen så kommer jeg ned på cirka, når det falder 1.000 kroner ned til 1.800, jamen så kan jeg have omkring 4.000 om måneden i afdrag. Det er stadig også alt for mange penge, men det er sådan, som det er nu. Og så er der det der frivillige forlig,
som en gang enten her ved jul eller i starten i næste år. Så er der 500, det der frivillige forlig. Så er nede på 3.500. Men det er så med en kaskredit, der er på minus 18. Men jeg prøver sådan, det kan ikke, når den der kaskredit nummer 1 går på 0, og hvis den der er i minus 19.000, altså afdrag 1.700. Så kan det faktisk ikke gå længere, hvis det er som nu der, og det, så er det cirka hver 3.500 måneder. Altså så havde den der kaskredit, som også er overtrukket helt op over 19.000. Men den er i 0, og min shopkredit er 0. Og det der frivillige forlig er i 0. Jamen, så vil det være, stadigvæk være omkring 3.400-500 kroner om måneden. Men altså, det er så også bedre, det er bedre at komme ned på 3.500 end 6.500. Og så skal den sidste kaskredit skal ned på 0, men det kan jo så starte med nu. Næste måned kunne starte, hvis der kommer de der 4.500 YouTube-penge. Så jeg bliver nødt til at gemme pengene lidt, som om det var sådan sidste penge i verden på en måde. Fordi der er der jo også på en måde. Altså jeg står ikke og venter på, at der kommer en masse penge engang. Nej, jeg har ikke sådan nogle ældre forældre, der bor et kæmpe dyrt parcelhus til 10 millioner. Jeg står og skal arve en masse millioner for nogle velstillede gamle forældre. Så det har jeg ikke sådan noget. Så det gør heller ikke noget. Så det kunne da meget rart at få et par millioner. Det vil sige, der er sådan nogle voksne nogen som mig der. Sådan nogle voksne mænd som mig, som har velstillede forældre, som bor et dyrt på selvhus, som nogen er heldige at få sådan et arveforskud på måske 300-400.000. Så de kan få ryddet op i deres økonomi, de kan få betalt deres lån ned og få købt de møbler, de mangler, og få ordnet deres tænder og sådan. På sådan en som mig, der, hvis jeg fik 300.000, det ville være helt vildt mange penge, jo. Men altså sådan nogle, der bor altså på selvhus nærmest, det er jo specielt mange penge for dem, jo. Tænk på sådan en som mig på førtidspension, så fik 300.000, hvor meget jeg kunne for de penge, jeg kunne betale al min gæld ned på 0. Jeg kunne betale al min gæld ned på 0. Jeg kunne få ordnet mine tænder og købt nye briller og alle mulige ting og sager og sådan noget. Så der skal ikke sådan helt vildt, når jeg går trippet, skal have noget drik. Så det er altså ikke sådan, det er jo ikke sådan et kæmpe beløb. Altså 100.000 kan jo forandre mit liv rigtig meget, jo. Men det er jo så penge, jeg selv skal skabe sammen. Så det betyder så også, at jeg kan jo ikke tage på druk hver weekend. Hvis jeg skal have styr på min økonomi og på mit gæld, så jeg kan så ikke begynde at se, hvor kommer YouTube-penge nu her. 4.500, det skal jo bruges til det der projekt, til at få mit gæld ned, jo. Så det bliver sådan lidt af det hele. Der er jo ikke nogen, der siger, at jeg ikke må drikke en øl, før min gæld er nede på 0 kroner eller så. Så jeg synes bare, at jeg skulle fortsætte med ikke at drikke resten af året her. Så jeg har en chance til at komme ud af det der gæld, jo. Det er lidt kedeligt, men til gengæld vågner jeg op nu og for eksempel det her. Jeg har lidt mere overblik over mit liv, når jeg ikke vågner op og helt smadret og været helt fuld og så. Jamen jeg prøver også at købe mad og så jeg får købt mad og brød også og så. Så må jeg fortsætte med det her lige nu. Nogle måneder, mange måneder nu. Fuck.
Du må vente på de der YouTube-penge kommer om 11 dage. Så må jeg passe på de penge, som om at det er sådan lidt de sidste penge i verden. Ja. Der kommer altså ikke 4.500 YouTube-penge til februar. Det går, at der kommer nok lidt ekstra meget på grund af de visninger. Kommer måske 3.000. Og så falder det igen til 1.500 kroner måske. Så er jeg nødt til at gemme de der YouTube-penge nu. Nu solen er stået op her. Jeg er nødt til at gemme de der ekstra YouTube-penge nu. Fordi der er masse ting, der skal betale. Hele året skal betale, og helt op på 6.500. Altså, det er jo 6.500, skal betale næste måned. Så er det måske 6.400, 6.3, 6.2, 6.2. Falder cirka 100 kroner om måneden. Altså, også stadig mange penge til sommer. Stadig skal betale 6.000 om måneden, jo. Men altså, lige så start. Hvis jeg går ned og hæver 5.000 kroner og sådan noget, jamen så ser det vupti, så stiger afdraget igen, jo. Det er kun stadig 600 kroner. Nej, afdraget kun faldet 600 jo, på nærmest 8 måneder, så. Og det er så, mens jeg har brugt 0 kroner på den her. Den eneste grund til, at det faldet, det er nok den der kaskredit nummer 1. Det er den, der er faldet 600 måneder i afdrag. Ja, den anden der, den er jo minus 19.000, så nu vil jeg gå i seng igen og ligge og hygge mig. Giv en god dag.